Hej og velkommen til BookTube. Er du sådan en, der er vild med universet og med de helt store spørgsmål? Så kan det være, at denne her bog, den lige er noget for dig. Den hedder, Hvad himlen kan fortælle os, og den handler om ham her, William. William, han er lige nu på vej på sin aller værste sommerferie. Fordi far han skal arbejde, og mor skal på kursus, og William, han skal hjem til Tante Gunvar. Tante Gunvar, hun er mærkelig. Og hun er sur, og hun bor i sådan et underligt hus. Og hun er overhovedet ikke nem at tale med, for hun er slet ikke sådan en voksen, der siger nogle søde ting, eller spørger, hvad ens venner hedder, eller bager pandekager. Det er faktisk lidt som om, hun lever helt i sin egen verden. Men så en dag, så kommer William til at finde nogle mærkelige gamle bøger. Og så kommer han også til at stille Tante Gunvar nogle spørgsmål. Så nogle spørgsmål om, hvordan det egentlig er med solen og jorden, der drejer rundt, og alle mulige andre naturvidenskabelige spørgsmål. Og så er det som om, at der sker et eller andet med hende, Tante Gunvar. Og måske sker der også et eller andet med William. Det må du i hvert fald finde ud af, hvis du får fat i denne her bog, Hvad himlen kan fortælle os. Den er så tyk her. Og den ser sådan her ud. Ni. Og du kan finde den, hvis du følger det her link, der går lige ind til Ereven Go, eller du kan finde den på dit bibliotek. Og det synes jeg helt sikkert, du skal gøre, hvis du også vil vide en hel masse mere om verden. Rigtig god læselyst.